i skyggen. Ikke spise myre. Det er dig, mor. Amigo. Hvad var det, Amigo hun gjorde? Hvad, mor? Hvor er Amigo og dig? Jeg kunne gå hvor vi skulle døje. Godt. Emil, kan du sige hello til Diana og Diego? Ja. Kan du sige hej til dem? Hallo. Daria. Ej, du ligger og ruller dig i solen. Mor. Spar. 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 Daria. Spil. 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 Der er jeg i løbetid. Nej. Hvorfor er hun ikke det? Hvorfor er hun ikke det nu, mor? Hvor tror du, hun ikke er det nu?